Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere TF2. I dag der har vi fået et nyt item. Hvad har vi fået? En vintercase. Okay, det er jo ikke engang vinter mere. Altså, hallo, opdater dog jeres spil. Okay, i dag der skal vi spille vores allesammens yndlings Pyro. Okay, vi må ikke... Hallo? Må vi gerne skifte? Nej, okay. Så gør vi bare sådan her. Åh, så skifte. Okay. Okay, ja. Der er lag. Der er rigtig meget lag. 2 sekunder. Sådan der. Nu har vi alle de normale ting på her. Og vi har vores halløjse her. Yes. Vi trykker fedt at spille. Vi trykker casual. Og vi siger payload igen. Den her gang så vælger jeg så bare lige at sige nej tak til den bane, vi har spillet rigtig mange gange. Så vi kan prøve noget nyt. Okay. Men i dag der skal vi spille vores allesammens yndlings Pyro. Flammekastet duden, han har også en regnblæseren, ja, det er jo så regnbuer. Det kan I så få en helt anden episode med, hvis det er det, jeg har lyst til. Hvis I gerne vil se mere af det her TF2 her, jamen så husk selvfølgelig at give det her video en kæmpe stor fed like. Hvis vi kommer op på, lad os sige, 23, så kan vi komme op på demoman, og så ellers videre i listen her, så 23 likes på den her. Og så fortsætter vi til demo-mand, og så videre til heavy engineer, og whatever. Det skal nok blive godt. Vi cutter til, når vi kommer in-game. Vi er simpelthen på vej ind i Hudo, og der står simpelthen, tak Foxy, fordi du støtter den her bane, fordi jeg sendte nogle penge til dem, der havde lavet det her map, fordi jeg synes, det var nice, og jeg fik en gratis hat af det. Eller gratis og gratis, det var faktisk næsten den, jeg betalte for. Men, altså... Jeg støttede det her spil dengang, og altså, jeg har sådan set fået penge af at spille det, fordi at jeg har traded mig, ligesom I kan trade skins i CSGO, så kan I også trade hatte her. Whatever. Vi er simpelthen klar. Vi er klar på eventyr. Klar på pyro-eventyr. Vi skal simpelthen brænde nogle mennesker her. Det tænker jeg, det kunne være super sjovt. Så hvis vi lige skubber payload en lille smule, og skyder ham der lige præcis, så kan det jo være, at vi kan komme rigtig langt. Alright. Der er en spion et eller andet sted, er der ikke? Nej? Så skubber vi bare vognen. Brænd nu! Yes! Okay. Medic? Hallo? Medic? Tusind tak skal du have. Tak. Alright. Er der nogen, der skal have med shotgun? Det skal du, Pyro. Sådan. Du skulle lige til at få med øksen. Værsgo, min ven. Alright. Lad være med at gå op i ansigtet af en, der har en rocket launcher. Det er det dummeste, du kan gøre. Okay. Vi skal ud herfra. Vi har vores økse. Hvor er den fin? Nej, hvor er den fin. Og vi har vores shotgun. Nej. Hvor er den fin. Sådan der. Okay, vi skal se hvad der sted her. Fordi det går jo ikke. Okay, jeg ved hvad. Jeg gik direkte ind i en raket endnu en gang. Okay. Ved hvad, I får punktet nu. Okay. Det er fint. Jeg vil også gerne være med. Hallo? Guys? Er I her? Okay, ved du hvad, vi kommer bare videre på en ny runde. Og så kan vi spille videre derfra. Sådan. Lige præcis. Nyt sted. Ny runde. Det bliver mega godt. Alright. Sentry bygget af Ghostick. Sådan. Alright. De har simpelthen lige 1 minut til at gøre sig klar. Imens så kan vi jo stå her og emote. Hvad? Skal du lige have en tur? Ja, det tænkte jeg. Sådan. Ja, du er så dygtig. Skal du så også lige have en skal? Bang. Ja, yeah, boy. Skide godt. Vi har stadigvæk nogle Halloween-mennesker her. Det er fordi, man får en masse ting gratis. Halloween. Men det er også sådan lidt ud af sig. Hold op, hvor er du sej. Skal du have en skal? Kom så. Hallo?
Ah, du er så kedelig, Dima. Altså, come on, Dima. Kan jeg brænde dig gennem den her? Ja, jeg kan så. Brænd. Brænd, siger jeg. Okay. Okay. Nu er vi klar. Let's go. Okay, vores Dima er beskudt i hovedet, og jeg bliver stukket i ryggen. Det æder med mig godt der, ikke? Okay, Nick, du kan godt. Du kan godt, du kan ramme den. Kom så. Alright. Halløj, okay, der stod du rigtig godt. Det er fint. Alright, vi skal lige, må vi godt komme ud af vores spawn? Det kunne være fantastisk. Jeg vil rigtig gerne ud af spawn. Sådan der. Det der, det var en spy. Og han er stadigvæk i live, kan jeg så fornemme på det hele. God damn it. Brænd! Brænd, siger jeg. Og der er også lige en teleporter der. Sådan. Okay, skide godt. Der er også lige sådan en der. Den skal også brænde. Sådan. Kan vi komme op bag dem? Måske, måske ikke. Halløj. Jeg reflekterede den, folkens. Jeg reflekterede raketten. Kom så, med en til. God damn it, så bliver jeg ned og med, vi skulle i hovedet. Åh, vi skal bare lige payload den lidt. Kom med den. Så kom. I fyrede dem bare tilbage i ansigtet af dem. Åh, hvor er det godt. Kan vi hoppe op her? Ja, vi kan så. Medic, hjælp. Thank you. Alright. Lad os flank dem. Så lad os se, hvad vi kan gøre herfra. Halløj. Dø, siger jeg. Fyr en til. Thank you. Okay. Okay, det skal jeg lade være med at lege med. Han er noob. Og jeg undervurderer ham måske. Jeg ved det ikke. Medic, du gik lige forbi mig. Hallo, Medic. Åh, det gør det også. Okay. Sådan. Okay. Ved du hvad, jeg tror, vi bliver nødt til at flanke dem. Jeg tror, vi reloader lige. Er der ikke noget liv et sted, som vi lige kan få? Nej, okay. Det var også fint. Der er liv der. Skidegodt. Må jeg skære igennem? Nej, det må du ikke. Der er en, der lige har klaret achievement. Tillykke til ham. Tør jeg gå ud her? Jeg tror ikke, jeg kan komme ind igen, hvis jeg går ud. Okay, lad os gøre det. Ayo, det er mig. Det er mig. Jeg er allesammens yndlingspyro. Okay, vi er om bag jer. Vi skaber kaos. Kom så. Nej. God damn it. Der var en sindssyg. Nu skal I skubbe den payload. Skub den. Kom så. Fremad. Kom så. Okay, der er også en teleport. Hallo? Sådan, thank you. Nu er vi langt frem, vi er langt frem. Let's go. Okay. Hey. Ro på, kammerater. Okay, det er måske en lille smule irriterende, men det er okay. Vi skal nok klare den. Jeg er slet ikke i tvivl om. Hey! Kan du ikke lige bestå det der? Thank you. Au, det brænder. Au. Oha. Okay. Hvor shotgun den er mega god, den er. Fantastisk. Det er ikke en pump som i Fortnite, men det er en shotgun. Skal vi prøve at gøre det en gang til? Nu er vi i hvert fald om bag dem. Det kan deres lille sentry ikke lige i hvert fald. Au. Okay, ved du hvad, vi gemmer os lige her. Jeg har måske problemer med det. Au! Okay, jeg er i store problemer. Jeg er i rigtig store. Okay. Jeg er i enorme problemer. Men det er okay. Kan jeg komme ind igen? Nej, okay. Det kan jeg godt se. Okay. Det er selvfølgelig en lille smule ærgerligt, at det skal ende sådan her. Okay, vi fik turret'et. Jeg tror, jeg er blevet spottet. Jeg er rimelig spottet. Okay. Hvad er det? Der er kun én ting at gøre nu, og det er at skabe kaos.
Sådan, vi fik en med os i døden. Og så kan vi endelig komme op på den rigtige side af det hele. Der var en, der skød igennem to personer. Damn. Okay. Okay. De har en meget farlig sniper. Hey, jeg fik teleporteren først. Tusind tak skal du have, mander. Thank you. Sådan. Åh, okay, jeg skal ikke gøre det der igen. Jeg bliver nødt til at gå sammen med holdet. Okay. Nu er vi her. Okay. Okay, okay, okay. Der var en spion. Der var en spion. Det var så meget mening, jeg kunne godt se ham. Eller noget. Nej. Stræb det der sentry, og lad os skubbe lortet en lille smule længere frem. Vi gemmer os bag payloaden. Vi bruger den som cover. Au, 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 au. Sådan. Nej, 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 nej. Okay, dispenser. Dispenser. Åh, tusind tak. Medic, du er simpelthen fantastisk. Escape chaos. Nej, nej. Okay, okay, vi døde. Og vi ligger her godt. Okay, hvad det hele sker der for dig? Du smiler, mens du er død. Okay. Du er da godt nok skør. Det er du da. Thank you. Sådan der. Lad os skubbe den payload. Skub den, skub den, skub den. Vi er der næsten. Vi er der næsten. Folkens. Vi er der næsten. Dræb den pirate. Dræb dem alle. Dræb dem alle. Okay, vi er der næsten. Så for del, mand. Brand. Åh, ja. Åh, ja. Det var ikke god den vej. Det var bare ikke god. Så det er jo hvad der sker. Det er jo hvad der sker. Skal du have med øksen? Vi har ikke dræbt nogen med øksen. Det er eddermame dårligt. Det er eddermame dårligt. Grunden til at støtte den der bane, det er jo fordi den er rimelig lang. Og den er sådan, ja, du kan få op til 5 point, tror jeg. Og det er 5 forskellige maps. Altså i en. 5 forskellige maps i en. Og det er jo sindssygt nice. Fordi så er det ikke altid det samme og det samme og det samme og det samme. Altså. Det er mega fedt, det synes jeg. Nu skal vi ud og flambere folk. Nu skal vi ud og flambere folk, og det kunne være sindssygt nice. Det kunne det da. Du er da overhovedet ikke spion. Kan jeg brænde jer gennem her? Jeg kan brænde jer her. Læg lige mærke til de der miner der. Husk dem, folkens. Der er miner lige derude. Ved hvad? Kabro. Okay. Okay, der er miner lige på payloaden, så snart en eller anden er dum nok til at gå direkte på den, jamen så er vi nok i problemer. Så lad os lige prøve at fjerne nogle af dem. Au, okay, jeg skal stoppe med at stille mig lige op i de der skide raketter der. Okay, vi fjerner de fleste af minerne i hvert fald. Hov, jeg havde glemt alt om den spider. Jeg glemte alt om ham. Okay. Det er selvfølgelig ikke helt okay. Det er faktisk overhovedet ikke okay. Okay, det var ondt af mig. Det var rigtig ondt af mig. Lad os lige få noget liv her igen. Vi skal have noget liv. Hvor kan vi få liv hen? Ved det ikke? Okay. Vi har en dispenser her. Det er også godt. Vi har en dispenser. Den dispenser noget. Hvad hedder det på? Det hedder også dispenser, gør det? Jeg ved, at sæbe dispenser er en ting. Brænd! Nå, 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 kom her! Kom her! Thank you! Sådan, jeg får liv ved at puste... Eller... Den var uhyggelig, den der. Der er jo mine over det hele, mand! Goddamn! Okay! Der var en, der gjorde det af med mig. Det er også fint. Det er også fint. Der er en, der... er ny til spil, der spiller medic for første gang, så skal få at vide, at man skal højreklik. Okay. Okay. Oh my god. Okay, okay. Nu er vi i problemer, fordi nu står vi her, og vi kan ikke rigtig komme nogen sted. Løb, løb. Okay. Okay, vi klarer den. Thank you. Tusind tak, mand. Tusind tak. Du er legendarisk. Okay. Goddammit, vi blev skudt i hovedet af ham helt dernede, mand. Goddammit. Papa bless you. Sådan. Åh, der er nogen, der har en Ubercharge. Det er ikke godt, for så kan vi ikke dræbe dem. Hvad gør den her til på? Det går lige hertil. Okay.
Goddammit. Okay. Papa bless you. Du står AFK. Hvis du ikke gør noget, så bliver du bare kigget, mand. Okay. Skal vi tage den anden teleporter? Den er niveau 1. Det gider jeg. Okay. Okay, okay. Der er en spejetid, har vi fået at vide af vores kære medic. Det skal vi selvfølgelig gøre noget ved. Der er en eller anden demo-mand, der bare går rundt med et svær og dræber mig. Det er jo ikke sjovt. Det er overhovedet ikke sjovt. Okay. Nu er vi simpelthen klar på vores eventyr. Lad os tage den her teleporter. Og så lad os komme igennem her. Det kan simpelthen ikke passe, at vi sidder fast nu. Okay, okay. Okay, jeg er lille smule bange. Medic, du er skidedygtig. Du er sindssyg. Okay, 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 okay. Sådan. Sådan. Skide godt. Okay, okay, det er måske midt og godt. Det er måske rigtig slemt. Okay. Nu skal I brænde. Brænde, siger jeg. Okay. Vi skal på baglunden. Vi skal på baglunden. Okay, okay, okay. Hvad? Er jeg den eneste, der prøver at skubbe den payload? Vi er der næsten. Vi er næsten ved halvvejs. Og så kan vi få et nyt checkpoint, tror jeg. I don't know, jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Det er så længe siden, jeg har spillet det her fantastiske map. Okay. Okay, okay, okay. Nu går vi herned. Så siger vi, væk med det der. Er der ikke nogen, jeg kan give med øksen egentlig? Halløj. Okay, der døde du. Det var fantastisk. Jeg elskede det. Now go. Den er måske ikke helt god, den der. Okay, okay. Vi er i problemer. Vi er i problemer. Thank you. Jeg dominerer en. Okay. Okay, skide godt. Okay. Okay, okay, okay. Vi er der næsten. Skub payloaden, skub payloaden. Yes, jeg fik den. Okay. Okay, vi dræbte en ved at reflektere raketten, men vi døde igen til en sniper. Pisse irriterende, men sådan er det jo. Alright, vi har de gamle respawns. Så er det jo godt, vi har nogle engineers, der kan få os hurtigt frem. Sådan der. Og så kan vi simpelthen komme ud lige her. Hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Okay. Okay, okay, okay. Er der en spy et sted? Wow, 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 okay. Okay, okay, okay. Ja, vi er jo dødelige, så de kan ikke rigtig gøre os noget. Okay. Okay. Okay, okay. Okay, ja, ja. Det er fint. Det er fint. Ved du hvad, jeg tænker lige, vi gemmer os her bag payload. Det kunne da være super sjovt. Tænker jeg. God damn it. Nej, okay, der var en, der blev skudt gennem en anden endnu en gang. Det er simpelthen forfærdeligt. Åh, nej. Papa bless you. Alright. Vi er igennem. Nu skal vi bare herned. Vi har næsten payloaden. Vi har den næsten. Der er ikke nogen, der skubber den. Vi skal ind og skubbe den. Folkens, vi skal ind og skubbe den. Okay. Okay, jeg er på den. Der er en anden på den. Jeg kunne ikke skubbe den. God damn it. Okay. Løb, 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 løb. Okay, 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 okay. Nu får vi lige noget healing herover, som stadigvæk er græskar af en eller anden grund. Okay, okay, okay. Skab kaos. Skab kaos. Number one priority. Okay. Farvel. Farvel. Tak fordi. Okay. Okay. Yay! Sådan. Skide godt. Skide godt. Siger jeg, okay, den sprang i luften. Det er jo selvfølgelig også lidt ærgerligt, at payloaden lige skulle springe i luften der. Sejrsruben gik til mig. Sådan. Og nu er vi simpelthen på rødt hold. Nu skal vi simpelthen stoppe dem. Og det skal vi på det første point her. Hvis vi holder dem fuldstændig, jamen så får de ikke lov til at spille de andre maps. Og sådan er det bare. Sådan det er bare ærgerligt, man. Det kunne have været sjovt. Vi skulle da have gået i regnbueland. Ah, det er lige meget. Det er lige meget. Okay, det gør vi ikke. Men når vi dør, så kan vi godt skifte. Vi skifter, hvis
hvis vi dør, så, så kan vi godt lige skifte til regnbueland. Fordi så bliver verden fuldstændig forandret. Vi har præcis det samme våben osv. Det er bare regnbue og alt muligt. Og det er, ja, til jer, der ikke forstår den, så er det fordi, I ikke kender bare TF2 generelt. Det er et fantastisk spil, der ikke skal give mening, og det gør det heller ikke. Så det er jo fantastisk. Åh, jeg har noget i øjet. Ved du hvad? Medic, du er simpelthen sej. Hvis du vil bruge din Uber-ladning her på mig, så kan det da være, at vi kan stoppe nogle scrubs. Okay, okay. Det var måske lige lovligt tidligt, tænker jeg. Okay, så stopper du den bare. Wow. Den var ikke helt god, Medic. Det var den ikke. Det var sådan lidt for tidligt, tænker jeg. Så også kun lidt. Kun lidt for din skyld. Alright. Hey, scout, kom tilbage. Kom tilbage, din lorte scout. Haha, hvad vil du gøre nu, hva? Ja, det tænker jeg nok. Det tænker jeg nok. Alright. Alright, alright, alright. Alright. Vi skal dræbe nogle mennesker. Fordi de fortjener ikke at leve. Kom her, Pyro. Skal du lige flamberes? Det tænker jeg nok. Halløj, skal du have med øksen? Nej, okay, det skal du. Du skal bare brænde. Okay. Hey! Goddammit, han stak mig lige inden han døde. Okay, vi kan godt gå i regnbueland. Vi går i regnbueland. Let's go. Kan vi få vores pyro-briller på? Nej, det behøver vi nok ikke. Det tror jeg ikke, vi behøver. Jeg kan ikke huske, hvordan man sådan helt præcis kom i regnbueland. Det er et spion lige bag dig. Goddammit. Og ja, vi spiller bare med regnbueblæseren. Og ja, den blæser regnbuer. Det har set meget bedre ud, hvis vi var i regnbueland. Men det er vi ikke. Det her, det er ikke regnbueland. Men alt ild og så videre, det er konfetti. Så det er jo fedt. Så er der et brand. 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 Okay. Der fik vi en masse med regnbueblæseren. Sådan. Vi skal simpelthen vente i 21 sekunder. 21 sekunder. Ved hvad jeg ved. Måske er det det her, der skal til. Måske er det det her, der skal til. Så hvis vi lige skifter til hele sættet. Okay, vi har simpelthen ikke pyro-brillerne. Okay. Eller har vi? Er jeg blind? Nej, ved du hvad? Vi har dem ikke. Alright. Men vi har slikkepind. Vi har den her. Og vi har den her. Lad os se, om vi kan få nogle kills med den. Den er magisk, synes I ikke? Den er magisk. Se her, om vi kan skyde nogen med en signalpistol. Måske. Måske rammer vi nogen en dag. Så også kun måske. Haha! Så fik I den tilbage. Sådan. Vi får svaret. Capture point A2. Okay. Jeg ved ikke, hvad det skal sige. Oh my god. Okay, der var mennesker. Der var mennesker. Det gik lige ind til dem. Og det var måske ikke lige det bedste. Der er en spy. Nej. Goddammit. Goddammit. Dræb den spy. Sådan. De rykker payloaden nu. Og det går jo ikke. Det kan vi ikke have. Hallo. Kom tilbage. Skide godt. Vi kan ikke have, de rykker payloaden. Ikke allerede. Det går ikke. Sådan. Okay. Og alle de har fået pivestemme, hvis I ikke har kunne gætte jer frem til det endnu. Hej med dig. Goddammit. Jeg troede, jeg kunne få ham. Det kunne jeg ikke. Lad os back til din spy. Han sidder rigtig godt der. Alright. Kommer han til at stikke nogen nu? Tager han sin chance? Det finder vi nok aldrig ud af. Kom så! Bum, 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 bum! Nej, du missede! Hvordan kan du misse ryggen? Okay. Okay, det var måske ikke godt, det der. Du er stadig i live, så det er okay.
Alright. Oh my god. Okay, de er bare over det hele, mand. Okay, okay. Sådan. Tusind tak, medic. Du er simpelthen fantastisk. Hvordan ramte vi ham ikke? Okay, det gjorde vi. Det gjorde vi. Okay. Hey, vi dræbte en med ham. Goddammit, endnu en spion. Endnu en spion, og han dør bare med det samme igen. Altså, det er simpelthen løgn. Det er løgn. Ej, ja. Det er bare ikke okay. Det er det ikke. Det er bare ikke okay. I'm moving this. Okay. Nu har vi dem. Halløj, Pyro. Hvad har vi af spændende ting at sige her? Og jeg er simpelthen bange for spies nu. Jeg burde spy-check noget mere. Han er der. Han er der. Dræb ham. Der, han fik med battet. Okay. Det er selvfølgelig også super nice. Vi ramte en med halløjsagen. Okay. Okay, det er ikke godt, det der. Vi stod lige oven i en masse ubercharged halløjse. Okay, okay. Hvad? Stop baloten. Stop baloten. Bunkens. Kom ud. Kom ud, kom ud, kom ud. Kom ud. No. God damn it. Okay. Men dagens episode, den har simpelthen været for lang til, at vi kan nå det hele. Øvbøv. Men tusind tak, fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at I nåede den her video. Kunne I godt lide den, så husk selvfølgelig at give videoen en kæmpe stor fed like. Hvis vi rammer de 23 likes, jamen så fortæller vi videre til demomand. Og det kan jo selvfølgelig være super sjovt. Så ellers, så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang.